God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Åndet Optagelser. Mit navn det er Joe, og i aften er vi taget på Nørre for at opklare mysteriet om Nørre vampyr. Er det godt? Ja, godt. Det er skide godt. Sådan. Du. Super, det bliver perfekt. Jeg tror, det bliver skide godt. Ja, Randi, hvorfor gør vi egentlig det her? Det er fordi, for rigtig mange år siden på Nørre der var der en pige, som blev mobbet helt utrolig meget. Alle kaldte hende for vampyren, fordi hun var rigtig bleg. Og så en dag forsvandt hun sporløst. Og der er ikke nogen, der havde set hende til hjem. Og siden den dag, der er der bare sket mærkelige ting her. Jeg har hørt lyde, og der har været blodpletter rundt omkring på gulvet. Okay. Vi er klar til næste scene. Jeg kan ikke snakke om det. Ja, jo. Sige, du har på. Tror jeg. Hold da op. Ja, der er lidt mystisk af. Ja, lidt måske. Kan I høre det? Ej, prøv at se det dyrt. Ad. Ej, der er en flagermus. Og Joe, du tager det her kamera, ikke? Så filmer du bare, når jeg kommer ud. Så passer du fucking på det, det er fars. Og det er færdig gang, hvis de der fælder op derinde, og ikke skid over fyr. Og på den anden side, så er det jo et ret godt sted, fordi det var her, hun blev set sidst jo. Stort sted. Nej, jeg er sikker på, at det er nogen, der fyr derinde. Kommer du bare ind, når du er klar. Joe, bare kom ind, når du er klar. Det var fyren! Joe, er du okay? Joe, Robert, kom dog herhen. Joe, gør dog et eller andet. Yes. Er du okay? Find hende et eller andet. Gør noget. Ja, Randi. Er du okay? Hvad skete der? Det var fyren. Fremlig. Den er der. Den er væk. Hvad? Hun går ikke bare væk, bare sådan lige. Jamen, den er ikke nogen steder. Så må du gå ud og lede efter hende eller et eller andet. Randi, det tør jeg altså ikke. Du er sådan en tøsedreng. Det er også mørkt. Skal jeg gøre det hele, eller hvad? Så skal du skal altså gå med, hvis jeg skal lede. Ja, fint nok. Så går vi ud og finder hende eller et eller andet. Og garanteret høre det hele. Hvor langt skal vi gå?
Sikke da noget svineri. Det bliver for mørkt. Så skulle du skifte hver en Iber, der kører, så er du right. Nej, det er right. Så skal det være sådan.